Velkommen til langt mere langt kortere. Anden afdeling, som de siger i Vestfyn. På Vestfyn. Det kommer lidt an på omtrent. Vi havde jo besøg af Flemming Dorosh Vidish, som ganske berømt vinsmager. Og senere i programmet får vi højst sandsynligt besøg af en ølsmager, og det bliver meget spændende. Men nu er vi klar til min næste gæst, som er manden med de 1000 identiteter. Det er fantastisk. Velkommen til. Hej. Ja, okay, ja. Tak for det. Ja, du er kommet her i dag for at fortælle os lidt om, hvordan det er at have så mange identiteter. Ja, lige præcis. Ja, okay. Kan du fortælle, hvordan det startede? Det hele startede med den Lille? Ja. Børnehaven. I første? Ja, okay. Hvor jeg skulle have nogle småkager. Nogle småkager, okay. Ja, du er faktisk også lidt småkriminel. Ja, i starten. I starten? Okay, ja. Ja. Og du er kommet på bedre tanker nu? Jeg vil her være god. Fordi den gode frelser? Ja. Ja, okay. Det vil sige, du yder nogle, altså noget der frelser? Ja, lige præcis. Okay, hvad gør du der? Sidste uge. I sidste uge. Der var en lille kat. En lille kat? En lille kat, ja. Oppe i et træ, som man altid hører om, måske. Lige præcis. Var ingen, der kunne få fat i. Nej. Og det kunne jeg så heller ikke. Så jeg ringede så efter Falk. Okay. Ja. Ja. Og så fik de den ned ad træet? Lige præcis. Ja, okay. Ja. Hvordan reagerede folk, da du frelste den lille kat over ved træet? Kunne du bruge dine masker til noget på det tidspunkt? Det kunne jeg godt. Jeg ringede selvfølgelig efter Falk. Ja. Og så folk, at jeg ringede til Falk. Så tænkte de så, det er ikke en held. Ja. Og så da jeg var Falk, de kom, så skyndte jeg mig lige så. Og så skiftede jeg maske. Så skiftede du simpelthen maske? Ja. Fordi du ikke genkendes som frelseren? Lige præcis. Okay, ja. Jamen det er jo... Ja. For lige nu, så tror du ikke, jeg er en anden. Jo, hvis du ikke havde fortalt, at det var sådan, du gjorde, så ville jeg faktisk tro, du var en anden. Og det kan godt være, at jeg lige skal fortælle, at det er den samme. Det er manden med de 1000 masker, der sidder her ved siden af mig stadigvæk. Jeg kan lige... Så. Nu er han mig selv igen. Ja, okay, ja. Nu er han tilbage, og har du været i brusen? Den forstod jeg ikke. Nej. Men i hvert fald tak til dig, og tak for at fortælle, hvordan din rejse, om man må sige, har været gennem livet. Ja. Nu er jeg ny. Ja, du er faktisk den samme farve. Ny. Nej. Er du ny nu? Jeg ved ikke, om du er ny, men du har også en anden maske på. Okay, hvad med nu? Ja. Hvis du bare... Hvad med nu? Jo, nu er du tilbage til, hvor vi startede. Ja. Så. Er der egentlig nogen, der har set din rigtige identitet? Nej. Nej, okay. For jeg har 1000 vise masker. 1000 vise masker? Ja. Okay. Ja, men jeg kan også. tak fordi du ville komme. Ja. Okay. Det er lidt det samme træk, du kan.
Nej, men det... Jeg bliver til mange andre. Du bliver jo faktisk kun til den samme, eller? Bare en ny farve. Men tak for at du vil komme. Det... Og Jo, tak. hvis du gider rydde op efter dig, lige. Ellers kan du bare... ja. Hvem skal du nok? Det jeg er svært det. Nej, okay. Men som sagt, følg med i næste afsnit, hvor vi får besøg af en vinsmager. Ølsmager, undskyld, min fejl. Følg med.